Uffe. Uffe, kom nu. Uffe, vi har en præmie. Jeg skal vinde det her. Hvis der er en faldgruppe, så ryger jeg ind. Go! Deltagerne møder både små og store udfordringer. Det ser da voldtårs ud. Ja, jeg er lidt rystet med golf. Og så gælder det om ikke at tabe hovedet. Jeg har da ikke noget mod at knalde en havenis i hovedet. Du vil gerne gå videre. Rigtig meget. Jeg er ikke helt klar til konkurrencen. Tosset med golf. Respekt! Fredag kl. 20 på TV3 Plus og Viaplay.dk.